Her er en lille billedserie om vores første ferie på TV Beats. Lars og mig startede dagen med en kop kaffe nede på stranden, mens drengene legede. Når fiskerbådene kom ind, skulle vi ned og finde ud af, hvad vi skulle spise til aften. Rasmus ville have blæksprutter til middag. Gustav ville vist nok have en hummer. En gang om dagen kom en mand forbi og solgte en masse lækker frugt. Den her haj fandt vi på stranden sammen med en masse andre hajer, og den var vist ikke farlig. En gang om dagen kom en dame forbi og solgte chapatis. Her blev en af løverne fodret. Pas på, den ikke bider. Gustav og mig var ude at fange søstjerner en dag, mens Rasmus var syg. Er de ikke smukke? Her tager drengene et velfortjent hvil, inden de hopper ud i vandet igen. I det her vandhul var der nogen af os, der så stenfisk. Her er Rasmus på helt sikker afstand fra stenfiskene. Er her ikke bare skønt? Vi skal derned igen til april 2011 og glæder os rigtig meget. Sidst på eftermiddagen kan man være heldig at se strandløverne i vandkanten. Så er den ferie ved at være slut. Vi glæder os til at komme tilbage.